Det nemmeste, hvis jeg for eksempel her i dag, hvis jeg kan få fat i dag, for eksempel den bilbuk, det er mange forskellige aviser, jeg ligger på mange. Nå, jeg står og kæmper her, det er Schiller takedown. Den kommer her, så er det Schiller takedown. Så er det Schiller takedown. Det er Schiller takedown. Hvad?